Så er bøfferne jo, som I kunne se på det forrige billede, købt ind, og de ligger nu her og er klar til at blive marineret. Jeg har snydt lidt, så jeg er sådan set i gang med at lige lave sådan en førstegangs marinering her. Og det foregår på den måde, de er så store, så de kan jo ikke bare lægges ned og så videre. Eller, og så er det fordi jeg ikke har fået købt plastikposer, så vi marinerer dem lidt i noget lækker til hjemmelavet, til lejligheden hjemmelavet tomatbarbecue. Jeg har selvfølgelig selv været ude og plukke tomaterne, dyrke den, modne den, bakke dem og lavet barbecue sauce ud af det. Det er det man gør, når man laver kanotur. Og så tager vi lige den næste lille bøf og smider på. Yes, jeg har vasket hænder. Ja, sådan der. Og de små, de vejer cirka 300, og de store, de vejer cirka 500.